Ja, nee, så kom det der! Jamen, goddag alle sammen, og velkommen til en ny video her på YouTube-kanalen. I går, der endte kampen 3-1 mellem mig og mit far. Jeg vandt 3-1, selvom du lige til sidst scorede på et offside, hvor du rent faktisk troede, den var inde. Det mål kunne have gjort måske lidt i slutresultatet, når alle kampe er spillet, men 3-1 blev den første kamp. Nu, heldigt! Ja, lidt smule heldigt, mener Per. Jeg mener selvfølgelig, at det var fuldt fortjent. Men i dag skal min lillebror Dennis spille mod min far, Per. Så det jeg gør nu, det er, at jeg tager min lille nevø her, Calvin. Jeg håber ikke, han skriger for meget. Og så går jeg ud og spiller lidt fodbold og leger lidt med ham herovre bagved, og så får de to lov til at spille den ene kamp. Dennis, vinder du, ja, så er det en finale i morgen mellem dig og mig. Per, vinder du, så kan du stadig nå at vinde det hele. Det gør jeg. Så du, Calvin, skal nu vi skal I bare se en dreng, der blev blå i hovedet om lidt. Okay. Skal vi gå en lille tur der, Maja? Så har han blået kæve af dig. Skidt med det, godt. Det er vel ikke sjovt, det er vel ikke sjovt, når han ikke kan lade mål på mig alligevel. Vi ser, ja, vi ser. Nå, kom Calvin, vi går en tur. God kamp. Ja, god kamp. Er du god selv? Er du klar, gamle? Fuldstændig. Tør du egentlig? Det er vel lang tid siden, vi har spillet sidst. Hvem vil du være? Jamen, jeg tror, jeg tager Spanien. Eller, ikke Spanien, men Real Madrid. Ah, du har Aubameyang. Ah, tager sgu bare, jeg nemmer. De burde kunne slå. Yeah. Prøv lige sådan her, bare for sjov. Spil, Benzema. Det er sgu godt nok, det her. Det er lige til klar, Dennis. Jeg tror lige, vi skal have... Er du klar, Per? Jeg har haft noget lydløs nemlig. Jeg er klar. Chris, nu spiller vi. Nu skal du altså... Vi giver en gas. Kom så, gamle. Det må svære for dig. Det går stærkt nu. Ja, ja. Så kom med den. Hvad er det her? Et hurtigt mål. Spis jeg pasta i går. Kom ind til den bedste boks. Whoopty! Kom så, gamle mand. Tur pasta. Nej! Det er godt lavet, det der. Var du heldig? Isko! Oh, Isko! Oh, det er godt, det der. Det er sgu godt. Det er godt! Oj, shit, da. Det er godt! Skal vi have en kasse nu, Dennis? Ej, nu har han ødelagt den. Ja, det er så godt, det der! Det er 5 minutter! 1-0! Skal vi ikke lige se det? Prøv lige se det. Det er rent leg. Prøv at se. Det er heldigt. Nøj, det er godt. Bare vent. Det er også det eneste formål, du får i den her kamp her. Per, han har altid været vant til at få et skud og et mål. Hver gang. Mens vi andre, vi har 100 forsøg. Så kom der. Kom så. Så kom der. Så kom der. Så kom der. Kom så. Så kom der. Nøj. Du kan ikke forvente, at du bare kan løbe ud. Hvad står der i? Ja, et lige om lidt. Ej. Nej, ej, for nemt. Det er heldigt. Nej. Gaffeo! Shit! Det var det, jeg sagde lige om lidt til starten af det. Vi er i gang igen. Ronaldo. Bale. Nej. Bale. Bale! Det kan du ikke rumme så højt, men... Nej! Oj! Straffe! Nej, det er løgn! Der er straffe, Per! Boom! Du skal bare hoppe i den, Per. Du er bare på vej derude. Du fører 1-0. Men hvad står der nu efter 36? Hvad? Har du tænkt over, om vi er færdige? Nej, men jeg vil bare lige sige, hvad der står. Han er så godt. Svisk.
Nej, det er løgn. Han får den der. Ronaldo! Ej. Kan du bale? Kan ramme og skyde derfra? Ja, jeg laver lige den der, det var bare... Prøv at se. Smæk. Ej, Laura kommer igen nu, Brian. Jeg glæder mig. Nej. Du må ikke gøre det. Nej. Nej. Ej, Benzema, der skulle den være der. Ah, det var... Ej, så lige igennem benene på mig. Nej, jeg skulle bare løbe lige op her. Ja, men jeg ved. Ja, bare lige der. Kom Er det Jørgen eller Morsbak? Kom her, Sarah. Nej, det er så tæt på. Ronaldo! Ronaldo! Hvad gør det? Gør det? Gør det? Ah, det er så sgu lige aften. Syg. Hvad så? Henter lige hele forsvaret. Bang. Lige op i højre krog. Hvad siger målscoren nu? Kom så. Ja. Selvom han er skadet, kan han alligevel køre forbi det hele. Og så Benzema! Ej! Ej, vi tager lige hjørne her. Vi tager lige hjørne her. Så! Per. Hvad så? Nej! Nej! Okay. Jeg vil spille! Så. Oj! Det er godt lavt, det der. Var der ikke frispark på den? Jeg får det heller ikke noget. Nå, der fik jeg sgu lige lidt. Fik du frispark? Eller var det bare fordi de får en ATP mit? Skud 12, skud mål, 61% boldbesiddelse. Per, 3 skud, og 1 skud på mål. Det var det, jeg sagde tidligere. 1 skud på mål. Han er så heldig. Så fik I spillet, Per. Var det sjovt? Nej. Du har tabt 2 kampe i streg nu. Ja. Så du har fået en flot, flot sidste plads. Men Desi, i morgen der spiller vi finale mod hinanden. Hvad vandt du? 5-1? 5-1, ja. Så lige nu der ligger du nummer 1, så du kan nøjes med en uafgjort i morgen, så vinder du hele turneringen. Ja. Hey? Og Per, du ja, jeg ved ikke, hvad du skal give det til. Du er i hvert fald ikke med mere. Ah, find noget andet. Du må finde noget andet, men i morgen der spiller mig og Dennis finale imod hinanden. Så husk at abonnere på kanalen, hvis du er ny, for så kan du se videoen i morgen, når den kommer op. Så tak fordi I så med, og glæder jer til finale i morgen. Vi ses.